Hej, i den her video der vil vi gennemgå basisinfo omkring IPR, eller Intellectual Property Right. Og her skal vi gennemgå emnerne ophavsret, designbeskyttelse, varemærker, brugsmodeller og patenter. Men vi starter lige lidt med noget generel information omkring intellektuel ejendomsret. Når vi snakker om intellektuel ejendomsret, så snakker vi om det, der hedder immaterielle rettigheder. Immaterielle rettigheder, det betyder, at det kan være en rettighed til noget, som simpelthen er uhåndgribeligt. Det kan være et stykke musik for eksempel, eller en opfindelse. Der er tale om en forbudsret. Og en forbudsret, det vil sige, at det er tale om en rettighed til at forbyde andre at lave et lignende produkt. Man har altså ikke i sig selv ved det her en ret til at producere, for eksempel en opfindelse, hvis du har patent, eller et bestemt stykke musik, hvis du har copyright. Men du har en forbudsret til at forhindre andre folk i at gøre det samme. Forbudsretten, den er lokal. Det vil sige, at du tager for eksempel et patent, det tager du i Danmark. Men du kan selvfølgelig også søge i andre lande. Men med et patent i Danmark, der har du kun en forbudsret i Danmark. Det vil sige, at andre mennesker ikke er forhindret i at kopiere dit produkt eller dit koncept i andre lande. Men det er altså ikke altid, der er undtagelser til, hvornår at, der er nogle gange, når den er lokal, og der er nogle gange, når den er international. Det vender vi tilbage til. Så er den som regel også tidsbegrænset. Og tidsbegrænset betyder, at du søger i en bestemt periode og betaler simpelthen for at opretholde din ophavsret, eller din copyright, eller din designbeskyttelse. Altså simpelthen en forbudsret. Der er også undtagelser, hvor den kan være ubegrænset. Det kommer vi også tilbage til. Og så gælder det som en generel ting, at der er altså tale om kun nye ting kan beskyttes. Det vil sige, at du kan ikke genopfinde den dybe tallerken, og så få lov til at lave en forbudsret. Det skal være nye ting, nye værker, nye opfindelser, for at de beskyttes. Og så er der altså tale om, at det er ikke en garanti. Du har ikke en garanti, fordi du har en ophavsret. Du kan stadig godt være udsat for, at folk kopierer det, også selvom at du for eksempel har et patent i Danmark, så kan du også sagtens være ude for, at folk kopierer dit koncept i Danmark. For den, der skal opretholde den her forbudsret, det er dig. Så det vil sige, du har en ret til at forhindre konkurrenter i at kopiere dit produkt, dit skrift, dit værk, men du har ikke nogen garanti, og det er kun lokalt. Hvis vi kigger på det, der hedder copyright eller ophavsret, så beskytter det litteratur, kunst, malerier, kreative værker. Det er en automatisk beskyttelse, det betyder, at du kan ikke søge for at få den. Den gælder fra det øjeblik, du er færdig med at skrive, eller male, eller komponere. Den kræver som sagt en registrering, og så holder den 70 år efter forfatterens død. Det betyder for eksempel, at selvom Jussi Adler skulle falde om på gaden, så går der altså 70 år, før nogen kan få lov til at genskrive hans værker. Så er der sådan en lille specifikhed, det gælder kun for mennesker, det vil sige, at du kan ikke sætte en abe til at skrive et eller andet, og så få lov til at have ophavsretten på det. Du kan heller ikke få en computer til at skrive et eller andet, og få noget ud af det. Og så gælder det simpelthen overalt. Altså der er tale om en international beskyttelse. Det betyder, at selvom at der sidder en i Singapore og synes, at det, I har skrevet, er super godt, så må de ikke kopiere det, medmindre de får lov her. Pointen er, det er en beskyttelse, der tager sig af de kreative værker, eller automatisk og i hele verden. Det næste, vi kigger på, det er varemærker, eller trademarks. Det bruger man til at beskytte unikke navne, Kellogg's, Cornflakes, Nokia, Apple osv. Og med et varemærke siger man, at det må ikke være selvbeskrivende eller generisk. Det betyder, at du for eksempel ikke bruge cykler kan aldrig blive et varemærke, fordi at det er selvbeskrivende om den produkt eller den ydelse, som du giver. Det gør man for at åbne for konkurrence. Hvis der var en, der kunne varemærke beskytte cykler, jamen, så ville det være meget, meget vanskeligt at komme ud og lave en cykelsmed eller Benz cykler eller Jans cykelforretning, fordi man ville risikere at krænke ophavsretten. Og derfor så skal navnene være unikke.
Ofte så er de nationale, det vil sige, at du skal sørge for at beskytte dit navn i det land, du befinder dig i. Men du kan også sagtens søge internationalt. Du kan blandt andet søge i hele Europa på en gang. Og det, som også er rimelig cool, det er, at du behøver faktisk ikke registrere et varemærke, for at du er beskyttet. Herhjemme, der er det sådan, at hvis du bare benytter et navn, jamen så er det faktisk automatisk registreret. Men selvfølgelig så kan det være en god idé at søge noget varemærkebeskyttelse, hvis man vil være helt sikker på, at andre ikke kommer ind og krænker dem. Som der også står, så gælder det i 10 år fra du har 10 år for prioritetsdatum, det vil sige fra du sender din ansøgning ind, og så kan du forny yderligere 10 år, og principielt så kan du faktisk forny i uendelighed. Det vil sige, at der er for eksempel ikke en udløbsdato på Kellogg's cornflakes, medmindre at de er konkurs. Det gælder også, at hvis du søger om varemærke, jamen så har du 5 år til at benytte varemærket, og hvis det står hen, jamen så kan varemærket faktisk ophæves. Så er der en sidste regel, og det er, at varemærket skal kunne gengive grafisk, og det betyder, at det skal kunne tegnes eller skrives, eller på anden måde beskrives som et værende unikt værk. Og det kan fx være selvfølgelig et stykke tekst, en bog, noget kode til software, maleri kan også gengive grafisk selvfølgelig, men det kan fx også være noderne til et stykke musik. Herhjemme kan man ikke beskytte dufte, men det kan du altså fx i USA, hvor så går de ud fra en anden kemisk formular eller lignende, så man har en anden fortolkning i udlandet. Herhjemme der skal det kunne gengives grafisk. Pointen er selvfølgelig, at ved at benytte varemærket, der har du mulighed for at registrere og beskytte et helt specielt kendetegn, kan man sige, for en virksomhed. Det næste vi kigger på, det er designbeskyttelse, som man bruger til at beskytte en form eller en figur, f.eks. formen på en sko, formen på et par briller, formen på en iPhone osv. Man behøver heller ikke registrere en form eller en figur, før den er beskyttet. Det er sådan, at uden registrering, hvis du aldrig registrerer, så har du faktisk 3 års automatisk beskyttelse efter, at dit produkt eller din figur eller din form er lanceret. Men du kan også registrere, ligesom du kan gøre med patent, og så gælder registreringen faktisk op til 25 år. Det er sådan, det dækker heller ikke funktionelle elementer. Det vil sige, at hvis du f.eks. beskytter formen på en hængsel, så gælder det for formen, men det gælder ikke for de skruehuller, som skal bruges til at sætte det fast. Og det er rimelig vigtigt, fordi ellers så kunne man være ude i, at folk de beskytter en standard i et design, og så skal alle andre gå udenom den standard. Så det kan man altså ikke. Det er formen, men det er ikke det, som er funktionelt. Det kan også være hængsel for eksempel. Og så bruges det primært til at, som jeg nævnte før, at beskytte formen, for eksempel på en iPhone. Og ved at designbeskytte, jamen, så forhindrer man i, at andre de ikke går ind og kopierer din form. Så kan du have dine sko, eller du kan have formen på din iPhone osv. Så det er simpelthen et redskab, man bruger til at tvinge folk ud i at bruge nye former, sådan så at produkterne ikke forveksles med hinanden. Så skal vi gå igennem en hurtig brugsmodel, eller det man kalder det lille patent. Og en brugsmodel, det minder på mange måder om et patent, men det adskiller sig ved, at du laver først og fremmest, så laver du en nyhedsundersøgelse, og derudover så behøver der ikke de samme innovative krav til en brugsmodel, som der er på et patent. Patentet tager jo lige bagefter, så giver det måske mere mening. Ingen nyhedsundersøgelse, det betyder, at der er ikke nogen krav til, at der skal foretages en international undersøgelse for at se, om der er noget, der eksisterer i forvejen. Men det betyder så til gengæld også, at hvis der ikke er tale om den her nyhedsværdi, som vi nævnte i det første slide, så er det faktisk ikke gyldigt. Men det er en billig og nem måde at komme i gang. Så beskytter det kun i 10 år, og modsat patenter, så kan det ikke omhandle procedurer. Det er sådan, at du kan patentere både produkter og procedurer, specielt fremgangsmåde. Det kan du altså ikke, når der er tale om en brugsmodel, selvom navnet måske anslået. Men ved at benytte den her form for beskyttelse, så er du hurtigt i gang, og det er en billig måde at få en formålsret på et produkt. Det sidste, vi skal igennem, det er patentet, som de fleste kender i hvert fald navn.
Det bruger man til at beskytte tekniske og industrielle anvendelige opfindelser. Det vil sige, det er ofte meget komplicerede løsninger, og det er løsninger, som ikke umiddelbart er, hvad skal man sige, de er ikke indlysende, hverken for lægemand eller for specialist. De gælder op til 20 år, og ligesom så mange af de andre måder at beskytte sig på, så gælder de kun lokalt. Der er en regel, der siger, at de skal søge på det lokale sprog. Det vil sige, at du kan ikke med en engelsk ansøgning få et patent i Danmark eller et patent i Japan. Du skal søge på dansk, og du skal søge på japansk for eksempel. Og det er blandt andet noget af det, der gør, at patenter meget ofte er en meget dyr løsning, simpelthen fordi at det kræver nogle store ressourcer for at oversætte de her patenter. Og et patent giver en ret til produktionssalg og import af et produkt. Det betyder, at du får ingen konkurrent på det marked, hvor du har tegnet patentet, der for eksempel importerer det. Det vil sige, at hvis du har et patent i Danmark, jamen så risikerer du ikke, at der kommer en tysk virksomhed og importerer det og begynder at sælge det her. Du har eneretten til at sælge. Og der er mange måder at beskytte sig med patenter. Det behøver ikke kun være med marked, hvor man sælger eller hvor man befinder sig. Det kan også være, at du søger et patent i det land, hvor du importerer produkterne. Det kan også være der, hvor du producerer. Så der er rigtig mange forskellige strategier, man kan benytte, når man snakker patenter. Ja, det har det jo igen. Formålet med at patentere, det er jo selvfølgelig at beskytte sig mod, at folk importerer, sælger og producerer tilsvarende produkter. Det sidste slide, som vi gerne vil præsentere, det er bare lige en opsummering af IPR. IPR står for Intellectual Property. På dansk kalder vi det for intellektuel ejendomsret. Ofte så er der tale om en lokal formålsret, der er altså undtagelse, f.eks. copyright, som er gældende i hele verden. Og så er der tale om et juridisk, økonomisk og strategisk redskab. Det betyder, at du har et dokument eller en ret, som du kan tage med i en domstol. Du har et dokument, en ret, der varetager dine økonomiske interesser. Og så har du et strategisk redskab, som du kan bruge f.eks. ved at patentere i det land, hvor de konkurrenter producerer, der hvor de importerer, eller der hvor du ønsker at have dit hjemmemarked. Og så er det det er noget, der beskytter en innovativ tankegang. Det er noget, der gør, at du som designer, eller du som producent, eller du som skribent har en motivation til at fortsætte, fordi du ved, at folk ikke bare kommer og kopierer de gode idéer eller dine tanker. Så ved at benytte IPR, der har du et redskab, som du ligesom kan bruge til at belønne eller beskytte de tiltag, som du finder på.